kom den store pengepung. Et kæmpe slid mere end 8 år. Sådan et projekt kræver blod, sved og tår. Udformning og navn, hvordan og forledes. Marie er givet, lykke skal brænden hedde. Sommer 2013, drømmen blev til virkelighed. Lykke Marie, så skal der flytte skridt. Som i alle eventyr er der både fære og hekse. Der skulle kysses frøer, før vi fandt prinsessen. Et dejligt sted for beboere og ansatte. Her er fest og glæde, alle er glade for det. Skønne rammer for 24 unge liv. Her er stadig plads til drømmeri. Værdierne er støbt i lykkes fundament. Respekt og færdighed, så det bliver aldrig glemt. Mangfoldighed, indflydelse på eget liv. Udvikling, udfordring og meget mere. Når enden er god, er det jo positivt. Vores børn har fået deres eget gode liv.